Det er da bare lige en room tour. Jeg har ikke lavet en video i lang tid, så værsgo. Vi har med Google Home, som vi har haft i lang tid, det her. Jeg har fået en ny hylde. Stedet min omklemme. Så har vi fået rykket. Så har jeg hængt nogle sko op, det sådan hænger ud. Og så har vi stadig knæet der, så jeg kan ikke tænke på mine ting. Hurtig room tour, når dem der. The cancer clot, the yellow clot, og the blue clot. Foam. Til min... Ja. Den her video bliver ikke redigeret, fordi det overgår simpelthen ikke. Så det bliver bare sindssygt godt. Ses.